Dørkistens første unboxing-film. Wow. Fået 2 kasser med mange bøger i. Super glad. Det er godt pakket ind. Star Wars Adventure Journal. Fedt. Så er der noget Cyberpunk. Nu vi kan stæbe herovre. Mere Cyberpunk. Og noget grundbog. Cyberpunk. Noget Star Wars. Og noget blad for Star Wars. Og noget mere Shadowrun. Og her. Det er også noget Shadowrun. Så er der mere Shadowrun. Masser af Shadowrun. Barnstorms Dragons. Klasse. Og Mos Eisley, Alien Races, Creatures of the Galaxy. Fragments from the Rim. Star Wars. Lidt mere. Germany Sourcebook. Nice nok. Three Samurai. Har mange. Jeg ser, der er mere Star Wars hernede. En Sourcebook. En Galaxy Guide 12. Aliens, Enemies and Allies. Noget Galaxy Guide 11. Criminal Organizations. Tram Freighters. En grundbog til salg på det. Den går her i hvert fald helt sikkert til salg, den her. Og så er der en Battletech Compendium. Nice. Næste kasse. Her skulle der gerne være en masse Dungeons & Dragons i. Af meget klassisk kaliber. Sådan rigtig gammelt. Virkelig gammelt. Det er noget Planescape Torment, det her. Så er der Dragon Magazines. Noget Dungeons Masters Guide til Screen hedder det. Og Players Handbook Classic. Så er der Forgotten Realms. Ruins of Miss Draenor. Dragonlance. Der må være nogle Dragonlance fans derude. Tales of the Lands. Fedt. Så er der noget Monsters Manual, Dungeons Masters Guides, og et par The Complete Wizards, The Complete Bards, and The Complete Book of Elves. D&D Second Edition. Forgotten Realms, Ruins of Central Keep. Det er en klassiker. Dragonlance, Spil Dragonlance og noget flere Dragon Magazines. Det var dem, der skulle rigtig være på dem. De bliver nok billige, de der Dragon Magazines. Okay, hvad har vi her? Priest Handbook. Fighters. Mere Dragon Magazine. Dragon. The Complete Book of Dwarfs. Den her, den er dværgen glad for. Det er mega sejt. Okay, hvad har vi så her? Dwarven Kingdom of Green. Også et kæmpe hit, uden tvivl. I rigtig god stand, der er lige et hjørne, der er lige gået med. Forgotten Realms Campaign Setting. Det her, det ser ud til at være mint condition, det her. Rigtig god stand. Lækkert, lækkert. Det kan vi godt lide. Så Planescape Torment. Jeg tror endda allerede, jeg har en køber til den her. Det er det vigtigt. Barbarian Campaign Setting. Nice. Så Forgotten Realms. Mastika Campaign Sets. Forgotten Realms. Og Council of Worms. Jeg tror, at jeg har en bog fra allerede. Nå, er der mere hernede? Nej, det var det.
Masser og masser af god stof. Jeg håber, at der er nogen, der har lyst til at kigge lidt på det, og så noget, de vil købe af det. Jeg skal godt finde nogle gode priser på det. Ellers så skriv til mig. Og husk, hvis der er sådan, du har noget, du kan bytte, så bytter jeg rigtig gerne. Lad os finde en god pris.